God dag og velkommen til her efter påske. Jeg håber, I er kommet godt igennem påsken. Det er så spørgsmålet, hvor mange af jer, der har tid til at tage fri fra markarbejdet, fordi at der er drøn på derude lige for tiden. Men vi hopper i hvert fald videre her i vores temarække om protein. Og i dag der er vi nået til den femte i rækken, og der vil vi tale lidt om fasefodring. Dels sådan lidt, hvad nogle forsøg har vist, og så vil Dorte komme ind på de lidt mere praktiske elementer. Ja, det er som sagt tema 5, vi er nået til, og det vil sige, det er det andet sidste her i vores række. Når vi lige har set, hvem der er indlægsholder i dag, så vil vi tage lidt fat på det her, hvorfor vi overhovedet taler om fasefodring, og hvordan man ligesom kan se på de forskellige fysiologiske behov, og så noget med for protein i de her laktationsstadier, og det er så især AT, og så de her erfaringer fra praksis. Og så er der selvfølgelig vores spørgerunde til sidst. Og i dag der får I fornøjelsen af Dorte og undertegnet, og vi har jo blevet præsenteret før, eller så kan I gå tilbage og læse lidt om os. Så jeg synes, at vi skal springe direkte ud i det. Hvorfor har vi fokus på det her fasefodring? Ja, altså egentlig så går vi lige lidt tilbage til allerførste tema, fordi det er fordi, vi har forpligtet os til den her reducerede ammoniakudledning fra kvægbruget. Og ved at sænke det her råprotein i generelt i fodret, og det her det er så fra de 173, eller man siger 17,3% til 16,4%, så kan man faktisk sænke ammoniakfordampningen med ca. 15%. Og det her det er lidt illustreret i en figur her, hvor det vi kan se, vi faktisk får reduceret, det er vores, her i bunden, der har vi det kvælstof, der kommer ud via gødningen, det er den røde blok hernede. Og x-aksen den viser så øget råprotein i totalrationen. Og så er det den grønne her, der viser det kvælstof, vi mister igennem urinen. Og hvis vi lige kommer tilbage til den her figur, som vi også har kigget på en del gange før, hvor vi jo har vommeomsætningen inde i den grå blok med de her proteinniveauerne. Så den gule del her, det er så den, vi ligesom kan fokusere på her med vores kvælstof endsom, der kommer ud via urin, og det er fordi, vi har den her ammoniak i vommen, der bliver kommer over i leveren og bliver til urea og bliver enten recirkuleret tilbage til via spyttet, tilbage til vommen, men en hel del tabes simpelthen udskilt i urinen. Og det er altså den, der øges voldsomt, når det er, at vi overforsyner, som man kan sige, fordi at når der er noget, der spildes, så må det være, fordi der er nok tilgængeligt med protein. Så derfor er det jo også, at Landbrug og Fødevare, de har lavet den her frivillige aftale om, at vi skal reducere, og de siger så maks 17% råprotein totalrationen, og det vil sige, at nogen, der ligger over, de skal i praksis ud og reducere, hvis man ligger på de her 18. Men det, der lidt er problemet med det her, det er faktisk, at når vi går ind og kigger på nogle af de forsøg, der er lavet, og her har jeg taget et forsøg med fra Reading University, hvor de har forsøgt at følge, eller hvor de har fulgt nogle grupper af køer hen over en hel laktation. Nogle, der fik lav protein, råprotein, de er helt nede på 11,5. Så nogle, der får medium, som de kalder det. Jeg vil nok synes, det er lidt lavt, men det er 14,5%. Og så nogle, der får 17,5, som der er jo rigtig mange, der ligger på i praksis. Og det vi kan se, det er, at der sker altså noget med ydelsen, når det er, at vi reducerer råprotein helt ned til de 11,5%, så falder ydelsen altså markant. Men også de 14,5, der sker noget med ydelsen her. Vi kan se, at den effekt, vi gerne vil have ud i marken, den får vi sådan set også, fordi her er så N, der kommer ud via gødning og urin per ko per dag, og vi kan se på det lave niveau, som er den første kolonne på de 11,5%, råprotein, jamen der er en langt mindre del, der tabes til omgivelserne, end når vi går op på den høje. Og det er jo faktisk en ret stor reduktion, kan man sige, fra 230 til 380, eller ja, så omvendt der, fra 380 til 230 gram N per ko per dag. Så der er altså noget at hente miljømæssigt, men der sker også noget med ydelsen, som vi jo ikke er interesseret i, da det er ydelsen, vi sådan kvægbrug skal leve af. Jeg har lige taget et forsøg mere med, som egentlig viser lidt den samme tendens. Her har man sådan set bare fulgt køerne over tre laktationer for at se, hvad der er langtidseffekter.
Og så fodrer man henholdsvis på 14 og 16 og 18 procent råprotein. Og det vi kan se her, for det første så har jeg lige taget nogle data med fra selve resten af rationen, så I kan se, at den er altså balanceret på energi og sådan noget, så det er ikke fordi, det skubber så meget ved energi og nogle af de andre parametre. Så det er sådan set effekten af det her proteinniveau. Det man kan se, det er på det lave niveau, figuren nedenunder, der har man så de her 305 dages ydelse på henholdsvis første, anden og tredje laktation på lav, medium og høj råproteinniveau. Og de her A og B, de illustrerer, om der er forskel. Og det man faktisk kan se er, at den lave skiller sig ud ved at være statistisk signifikant i forhold til de to andre. Så man kan sige, at når man kommer op omkring de 16, så begynder man at nærme sig et råproteinniveau, som vi først godt kan lave noget mælk på. Men der er alligevel numerisk en lille smule forskel her. Hvis vi dykker lidt ned i nogle af tallene her, har jeg så kun taget, for der er et hav af data fra det her forsøg, men jeg har lige taget noget med fra. Det er så fra anden laktation, hvor vi kan se ydelsesmæssigt, altså den lave råproteinmængde, den skiller sig ud ved at have noget lavere ydelse. Men de to andre ligger jo sådan set, kan man sige, næsten oven i hinanden, men nu må springe op og ned. Det man så faktisk kan se ud af det her forsøg, som jeg synes også er ret spændende, det er, at tørstofomtaget på det høje proteinniveau er faktisk noget højere end på det mellemste proteinniveau. Men man får ikke meget mere mælk ud af det, så man kan sige, at man må have en større fodereffektivitet. Det viser det her forsøg i hvert fald. Der ligger, det er selvfølgelig et af flere forsøg, så det er sådan set. Det man virkelig kan se, det er, at ureakoncentrationen, den følger altså med. Så den her med, at vi ikke får alt det her ind ud i systemet, henholdsvis som urea i mælken, men jo som jo også, det er jo noget, det er den synergi, der følger også med, hvor meget der så slippes til urin og sådan noget der. Så kan man se, at der får altså en reduceret mængde af det her N, der cykler rundt i systemet på det lave niveau i forhold til det høje. Så der skiller de sig klart ud fra hinanden, også på det andet højeste, eller på det mellemste og det højeste. Og det vil sige, at kan vi hente det samme mælk i nogenlunde det niveau, så kan vi faktisk godt få en miljøeffekt, der er ret væsentlig ved at fodre på det mellemste niveau kontra det andet. Men hvis vi skal ned og fodre på de her grænseniveauer, kan man ligesom sige, hvor man skal ned og reducere noget protein, jamen så bliver vi nok nødt til at prøve mere ind på, om vi så kan bruge det her protein klogere i form af, hvilke proteinkilder bruger vi, i hvilke stadier af koens liv, og er det det samme niveau, vi skal fodre på hele tiden i de forskellige stadier af koens liv. Fordi det, der sker lidt i dag, er jo, at man har en fuldfoderation, som man sammensætter, så den egentlig passer lidt til første halvdel af laktationen. Og så får man den her konsekvens af, at man får en overforsyning af næringsstoffer i de senere laktationsstater og en underforsyning i de her tidligere laktationsstater. Og så er det, man snakker om de her holdopdelinger og risiko for ydelsestab ved bræt overgang og sådan nogle ting. Men der er faktisk lavet nogle forsøg, hvor jeg har ikke taget dem med her, hvor der ikke er, at man laver en bræt overgang eller glidende overgang, giver faktisk ikke den store effekt i forhold til. Det er egentlig mere hele det her stress omkring hold og holdskifte og sådan noget. Yes. Men hvis vi lige prøver at dykke ind på nogle af de her ting, vi i hvert fald har fundet ud af i forhold til nogle laktationsstadier. Så er der denne her, som jeg garanteret har præsenteret for jer før, som er den her AAT-balance, som er i underskud. Så man har det her proteinunderskud lige efter kælning. Som I kan se, så er det det, der dækker den første måned, og det er jo derfor, man rigtig snakker om det her med ekstra AAT til vores nykældere. Det er simpelthen for at få dækket denne her kløft fra 0 og så ned til de her 21 dage, som så er den her lille måned efter kælning, som det, man snakker om. Og det er selvfølgelig også bakket op med nogle forsøg, som Mogens Larsen har lavet på Forlum, hvor han har gået ind. Den mørke røde her, det er de her køer, der har fået ekstra AAT, og I kan se, at de har i den første figur her, der viser man, hvad AAT-forsyningen har været. Og de har fået et ekstra boost af AAT, så de er faktisk ret hurtigt kommet op på det niveau, som man vurderer, at de har brug for til den ydelse på det daværende tidspunkt.
Hvorimod I kan se kontrolkøerne, som får den mere normale fodring, de har et noget langsommere stigningsforløb på deres AAT-forsyning end de første 30 dage i laktationen. Hvis vi så springer til den næste figur, så kan man faktisk se, at ydelsen den følger rigtig, rigtig flot med. De her køer, der får noget ekstra AAT i tidlig laktation, de ligger markant højere. Og det er der, hvor vi jo har snakket om de her plus 7 kg mælk og sådan noget under forsøgsforhold. Men det var det, de fik i det her forsøg. Der fik de faktisk de her 7-8 kg ekstra mælk ved at bruge og simpelthen forsyne de her nykalvere med ekstra AAT i forhold til kontrolkøerne, som er en helt normal fodring, som vi generelt laver det. Og det gør faktisk også, at hvis vi ligesom ser hen på proteinydelsen, at vi får rigtig meget ud af det her ekstra AAT, som vi putter ind i køerne. Vi får faktisk en 65% større udnyttelse af det her protein, vi putter ind. Yes. Hvis vi så springer hen, fordi hvis vi lidt er enige om, at vi fodrer egentlig lige her til den første fodring i køerne generelt en lille smule til den første del af laktationen. Så hvis vi ligesom prøver at springe hen på de forsøg, der har vist noget om den her ydelse midt- og senlaktation. Hvad er det så egentlig, at vi ser AAT-effekt der, altså det her dyreprotein? Og det viser faktisk, der er en del nyere undersøgelser. Blandt andet så har der været et dansk forsøg med varmebehandlede hestebønder, hvor man ikke rigtig fandt nogen effekt af at varmebehandle hestebønderne. Og det eneste, man gør med sådan en varmebehandling, er jo egentlig, at man øger AAT-niveauet. Så når man øger AAT-niveauet til de her midt- og senlakterende køer, så ser man faktisk ikke, at den har sådan en voldsomt stor effekt. Og det blev de selvfølgelig lidt nysgerrige på inde på SEGES, så derfor så kørte de sådan set et stort studie, hvor de på tværs af alle danske besætninger tog via foderkontrollen og se, om de kunne finde nogen ligesom effekt af proteinniveau og AAT-niveau i forhold til ydelsesniveauet i de her besætninger. Så det her, det er jo sådan en stor pulje af jer alle sammen derude, som er kommet ind i det her. Det her er så godt nok for stor race og konventionelle køer. Der er en masse andre figurer, som man kan gå ind og kigge på fodringsdagen 2019, hvis man vil dykke mere ned i Yassi. Jeg kan ikke engang huske, om de havde et øko med også, det mener jeg faktisk. Men i hvert fald det, vi kan se, det er, at hvis vi kigger her øverst, så har vi dem med det laveste ydelsesniveau ud til venstre, og så dem med det højeste ud til højre. Proteinmæssigt, så er der altså en lille stigning. Det ser ud som noget, at de fodrer med lidt mere protein, dem der har en høj ydelse. Hvis vi så ligesom kigger på AAT-niveauet, så er der faktisk på de højeste ydelsesniveauer ikke den store forskel i AAT-niveau. Og det vil sige, at man kan ikke decideret sige, at man kræver et højt AAT-niveau for at få en høj ydelse. For der er altså nogen, der ligger på plus 12.000 kg mælk, men er nøjagtigt samme AAT-niveau. Generelt set i midt- og senlaktation, som dem, der giver 10.000 kg mælk. Så et eller andet sted, så ser det altså ud sådan om, at de her midt- og senlakterende køer, de kan på en eller anden måde godt klare sig. Og det har faktisk også gjort, at de generelle anbefalinger, i den her figur, der ser man i forhold til kilo EKM, så har man nedjusteret, hvad AAT's betydning er for de her midt- og senlakterende køer. Tidligere, der er det den blå linje, der fulgte vi den. Mere AAT gav altså mere mælk. Det er fra 14, men i 19 har de så justeret det, både i forhold til litteraturen, hvis man går ind, og litteratur, det er så det, der dækker de beskrevede forsøg. Så meget, under meget kontrolleret forsøgsforhold, der er det faktisk endnu mere nedjusteret i forhold til den der foderkontrol i LISO, som er jo generelt set, hvor man kan sige, der jo også er en bias af alle mulige andre effekter derude. Dem, der foder med høj AT, gør måske også nogle andre gode ting, der giver mere mælk. Men altså, hvis vi kigger på litteraturstudier, hvor man kan sige, at det er under kontrolleret forhold i forsøg, så er der faktisk ikke ret stor effekt af AAT til midt- og senlakterende køer. Og det gør faktisk også, at man siger, at AAT forklarer overraskende lidt. Og det er jo ikke meget mælk, man får ud af det her ekstra gram. Men hold i mente, vi er altså hen i den senlaktation. Så hvis vi ligesom skulle sige, at vi skal bruge vores protein rigtig klogt, så er nogle af de her anbefalinger, det kunne jo være, at man havde en høj tildeling af protein i tidlig laktation med god kvalitet.
og så en lavere tildeling af protein i senlaktation, hvor man måske ikke behøves at kigge så meget på kvaliteten. Og egentlig så vil jeg lige vise de her to figurer igen. De er jo vist til, I har set dem før, men man kan aldrig se lidt for meget på sådan nogle figurer her, fordi det, der er lidt spændende, det er, at hvis vi ligesom siger den høje tildeling af protein i tidlig laktation, der vil vi gerne dække det her AAT-hul. Og det vil sige, at vi skal faktisk gå ind og fodre her, som jeg har illustreret med de, den her lille cirkel, der vil ind og fodre det her AAT-protein. Hvorimod, hvis vi kigger på den sene laktation, jamen, så kan de køerne faktisk vomomsætningsmæssigt er så meget op at køre af den her mikrobielle proteinsyntese, som foregår, den er så meget oppe i sving, at den sagtens skal dække det behov, de har på det tidspunkt. Og det vil sige, at her kan vi egentlig mere udnytte nogle af de her dårligere proteinkilder, men eller i hvert fald de her lidt mere ammoniak eller skal man sige holdige proteinkilder. Yes. Fordelene ved sådan en fasefodringskoncept, det kunne jo være, at man så kunne få den høje ydelse, men med en rigtig høj kvælstofudnyttelse, og det betyder lav udskilning til miljøet. Ulemperne, det er jo så, at man skal ind og fodre med de her dyre proteinkilder i tidlig laktation, og så kræver det nogle grupper eller nogle automater, eller man på en eller anden måde kan gå ind og tildele. Og derfor så vil vi springe over det praktiske element, som Dorte står for, kommer på banen. Jamen tak for det. Mit indlæg ved webinar i dag, det handler om nogle af de udfordringer, vi støder på i praksis, når man arbejder med at optimere proteintildelingen. Hvis man, Birgitte, hun har egentlig været meget inde omkring det her teori, sådan helt grundlæggende, hvordan er det, det hænger sammen, og hvor er det, man kan spare noget. Og alt det her teori tager jo grundlæggende udgangspunkt i koens behov. Vi kender behovet til mælk, vi kender behovet til vedligehold, vi kender behovet til de forskellige livsytringer. Og så der vil jo være et givet tidspunkt i laktationen, hvor man så kan bestemme, hvad er koens behov på det her tidspunkt. Og det vil også afhænge af, hvilket system koen går i, om hun er i lysdrift, eller hun er på altså ude at græsse, eller der er forskellige ting, der påvirker det her behov. Men når man arbejder i teorien, så kan man kigge på behovet, fordi man stiller nogle forudsætninger op, så man egentlig ved, hvad behovet er. I praksis der er det bare lidt anderledes, fordi forskellige køer arbejder vi med hele tiden, og de er på forskellige tidspunkter i laktationen, og de er i et givet system med hensyn til fodring og malkning. Og derfor så er det egentlig sådan, at i praksis, så bliver proteintildelingen faktisk lidt et resultat af det system, som vi har køerne opstillet i, og det system, vi fodrer køerne efter. Og det er ikke altid helt så enkelt. Men der er muligheder, og noget af det, man kan, det er jo det, jeg har kaldt en virtuel holdopdeling. Der kan man sige, at køerne kan gå i en stor gruppe, men vi kan sætte nogle transponder på, og så kan man egentlig lave sådan en virtuel gruppering, så man kan beslutte sig for, at der er køer i tidlig laktation og definere, hvad det er for en gruppe. Man kan have en midt- og senlakterende køer, man kan have første kalvskøer og ældre køer. Altså, man kan lave massevis af grupper på, uden egentlig at skal have køerne delt op. Og det man kan så, det er jo egentlig, at køerne skal ikke deles op, så de ændrer ikke fysisk plads ved den her måde at holde opdele på. Og det man også kan, når man arbejder ved i de her systemer, som jo typisk er malkestalle eller malkerobotter eller kraftfoderautomater, det er egentlig, at man kan lave en meget gradvis, stille og rolig justering af fodringen, så konen egentlig ikke oplever nogen brætte skift, men en rolig tilvænning, hvor hun også selv i et langt stykke hen ad vejen får mulighed for at kompensere med noget grundfoder, hvis der er nogle mangler. Hvis man så skal se sådan helt ud i praksis, hvordan fungerer det så, når vi arbejder med den her form for fodring? Og der kan man sige, at hvis man nu tager for eksempel en AMS-besætning, hvor man fodrer med sådan en blanding af alle fodermidler, undtagen at man har noget individuelt kraftfoder, man tildeler i malkerobotten, så er det her et eksempel på, hvordan sådan en foderplan den kunne se ud.
Og der er en eller anden mængde af de her sammenblandede fodermidler, og så har man hernede en eller anden kraftfodermiddel, der bliver udfodret i robotten. Og i det her, der har man egentlig stillet det op som et fodring med TMR1. Og derfor så er der faktisk bare kun én gruppe og et gennemsnit. Og sådan nogle planer ser rigtig mange af i praksis. Når man så kigger heromme, så bliver det alle næringsstoffer jo beregnet for én gruppe. Og man kan se her, at der er en energibalance på 100. Og proteintildelingen i den her plan, den er på 16,3 og ligger jo fint under normen. Når vi så kigger på AAT-niveauet der til mælk, så ligger vi faktisk lidt over normen. Og kigger vi på PPV, rammer vi ellers fint indenfor. Men man kan sige, at et eller andet sted i det her, så ser det ud som om, at de her kører samlet set for rigeligt med protein. I virkelighedens verden, så havde vi jo lige talt om, at man havde nogle virtuelle grupper. Og de der grupper, de får en eller anden bestemt mængde kraftfoder, som er forudprogrammeret til det her AMS-system. Og så får de en blanding efter ædeløst af grovfodermidler og tilskudsfodermidler. Og hvis man sådan lige graver en lille smule ned i, hvordan det her det ser ud, så kan man sige, at her er vi bare et eksempel på de grupper, der er sat op her. Der er en tidlig laktationsgruppe af øvrige køer fra 0 til 28 dage, og det samme tidlig laktation fra første kalvskøer. Og så er der egentlig tre eller fem ydelsesgrupper, som egentlig er sat op, hvor man har over 45 kilo EKM, og så ellers fem forskellige niveauer af mælkeydelse, hvor der er en eller anden kraftfodertildeling hernede af, der stille og roligt falder i takt med, at ydelsen falder. Og så kan man sige, har man så ikke allerede i sådan et system taget rigtig godt højde for, at køerne faktisk skal have mindre protein? Man kan sige, at det her det er en 18% blanding, og den ligger jo over de her 17% i gennemsnit, så den bidrager egentlig positivt til proteinforsyningen. Og når vi tager nogle kilo af hen igennem laktationen, som ydelsen falder, så tager man jo faktisk højde for det her protein. Men hvis man nu sætter sig så ned og kigger på beregningen af næringsstoffer i de her forskellige grupper, så ser det faktisk en lille smule anderledes ud. Hvis man kigger på råproteinindholdet, så har jeg med de her prikker egentlig for hver ydelsesgruppe regnet ud, hvor ligger vi henne med råprotein. Og man kan sige, at vi skulle ligge inden for det her interval, der hedder 16-17. Som forventer vi at kunne lave den her øvelse uden at have et ydelsestab. Vi havde en kraftfoder med 20,9% protein, når vi gør det op i tørstof, og en grundration, som havde 15% protein af tørstof. Så råproteinmæssigt, der har vi faktisk lavet lige præcis det, vi gerne ville, nemlig at sænke tildelingen hen gennem laktationen. Men hvis man kigger de enkelte fraktioner, altså på AAT og PPV, i det her råprotein, så ser det sådan lidt anderledes ud. Der vil vi jo gerne have, den grønne her, den viser ligesom målet, den lysegrønne linje. Vi vil gerne have et højt indhold af AAT i den tidlige laktation, og så vil vi gerne have, at proteinindholdet falder hen mod slutningen, hvis vi skal have den rigtig gode kvælstofudnyttelse. Men normen den ligger på de her omkring 15 gram AAT per megajoule. Og hvis vi kigger på selve den ration, når vi laver en blanding og giver noget kraftfoder ved siden af, som i den plan, jeg lige har vist, jamen så følger AAT-forsyningen faktisk den mørkegrønne kurve her hen igennem laktationen. Og det er jo sådan rimelig tydeligt at se, at herhen i starten, der mangler vi noget protein. Det vil sige, at der er et ydelsespotentiale, vi ikke får udnyttet. Og til gengæld så har vi faktisk i den sidste del af laktationen et markant overskud af AAT. Hvis vi kigger på PPV-fraktionen, så ser det lidt anderledes ud. Kraftfoder, det havde et PPV-indhold på 35 gram per kilo tørstof. Og grundrationen havde et PPV-indhold på 11 gram per kilo tørstof. Og når man får de her ting lagt sammen, så er det jo ikke et helt simpelt regnestykke inde i den her Nordfor-model.
den tager jo højde for alle de her biologiske processer, som er påvirket af nedbrydningshastigheder og hvor meget foder, der bliver omsat i vommen per tidsenhed. Og rigtig mange andre dynamiske faktorer, og det gør egentlig, at selvom vi har positive PPV i både grundration og i kraftfoder, så har vi egentlig en rimelig stor variation, og vi kommer faktisk også i nogle perioder til at have et PPV-indhold i rationen, som er under minimumnormen på de 10 gram per kilo tørstof. Og når ham der lille bi, han står og spræller her, så er det egentlig lidt fordi, at sådan noget her, det kan godt give nogle problemer i praksis, faktisk i sådan nogle AMS-besætninger. Fordi hvis man har nogle køer, der ikke får tilstrækkeligt PPV, så har Birgitte med kurvene vist, at PPV det har en stor indflydelse på foderoptagelsen. Og hvis der mangler PPV, så går foderoptagelsen ned. Og hvis foderoptagelsen går ned, så går ydelsen selvfølgelig også ned, eller også hvis vi er helt herhenne tidligt, kan konen jo mobilisere noget energi fra kroppen. Men alt andet lige, så falder foderoptagelsen, fordi foder bliver langsommere omsat, når der mangler PPV. Og det kan faktisk give en hel del problemer i den virkelige verden, de her udsving, der er over tid. Og det er selvfølgelig en af grundene til, at man med hensyn til PPV jo gerne vil sikre sig, at når vi har de her, vi har noget kraftfoder, vi kan spille med, og vi har noget grundfoder, så vil man gerne lave nogle rationer, som hele tiden er over minimumnormen. Og det kan så have den konsekvens, at de til andre tider vil komme over maksimumnormen. Så hvis man sådan lige skal se på, hvordan kan man i praksis vide det her, uden at man skal sidde og regne alle de her fodergrupper ud, jamen så er det jo faktisk nogle muligheder for at holde øje med det, fordi på ydelseskontrollen, der bliver der lavet de her ureamålinger på enkeltprøver, og de bliver koblet sammen til nogle gruppegennemsnit. Og inde i sådan et mælkeproduktionsopgørelse for eksempel, der kan man se over tid, hvordan ureatallet det er inden for grupper af køer. Og noget af det, man selvfølgelig skal være opmærksom på her, det er jo, om der er store forskelle mellem tidligere og senlakterende køer. Her der kan man se, der er der en lille enhed i forskel. Og hvis vi kigger ved den næste kontrollering, så er forskellen faktisk blevet lidt større her. Og det er egentlig, her der kan man sige, at vi har et højere ureatal ved de senlakterende køer selvfølgelig, fordi der er simpelthen et proteinoverskud, end vi har ved de tidlakterende køer. Og man kan sige, at det er selvfølgelig her, hvor man også kan se, hvor meget man går på kompromis med ydelsen. Det er en ret god indikator for, hvor kompromiserne de ligger henne. Og hvis vi hopper en gang længere hen her, så kan man se nogle rimelig høje ureatal på senlakterende køer her, der er langt over 5, som i hvert fald tydeligt indikerer, at her kunne man godt, her ville der være mulighed for at spare noget protein. Så ureatallene er rigtig gode, de her gruppetal, til at holde øje med, hvordan ser besætningen egentlig ud fodringsmæssigt på protein. Så vi skal summe op på det her, så kan man sige, at den her virtuelle holdopdeling, som er styret af transponder typisk, jamen vi kan lave en hel del optimering af proteintildelingen. Har man en foderstreng, så kan vi regulere det her kraftfoder efter ydelse. Det har den effekt, at råproteinindholdet falder hen gennem laktationen. Men samtidig så sker der altså det, at AAT den varierer en del, og den stiger kraftigt til sidst. PPV kan også variere, og den kan faktisk blive for lav i nogle perioder, og det kan gå ud over foderoptagelsen. Skal man ligesom håndtere begge parametre, hvis vi rigtig skal optimere proteindelingen, så skal vi faktisk ramme både AAT og PPV-behovet i de enkelte perioder. Og det er svært at gøre med kun én grundration og så én kraftfoder. Har man de her systemer, så kan man sige, at dem, der nemmest kan komme et stykke vej her, det er i hvert fald dem, der har to foderstrenge. Der kan man gå ind og arbejde med forskellige tilskudsfodermidler, så man ligesom kan udligne de her forskelle, så man enten kan give mere eller mindre PPV, kan give mere eller mindre AAT i protein for at udnytte for at altså forsyne konen med det, hendes behov egentlig er.
Så som Birgitte sagde, også så har vi muligheden for at tildele ekstra AT til nykælvere. Hvis man nu sænker hele niveauet i rationen, så er det nykælverne, der mest mangler AT. Det kan man så gå ind og booste for eksempel med rigtig AT-rige proteinfodermidler, så man kun lige rammer den her tidligt lakterende gruppe. Det vil også være muligt at reducere AT i den sidste del af laktationen, men det er ikke så let, fordi en stor del af forklaringen på, at vi ligger så højt i AT-forsyning i den sidste del af laktationen, det skyldes faktisk, at køerne jo der bliver overforsynet med energi, og det giver et stort plus på AT-kontoen. Og den overforsyning med energi, den er jo egentlig et resultat af, at når vi fodrer med fuld foder, så går vi på kompromis med energiforsyningen. Vi lader koen tage hendes kropsreserver i tidlig laktation, og vi lader hende lægge dem på i sen laktation. Og det betyder, at vi er nødt til at skal have et højt foderniveau. Så derfor så kræver det måske også mere end en grundration, hvis man rigtig skal ramme plet med hensyn til protein i begge ender af laktationen. Og det bringer så over til det her med mere end en grundration. Hvis vi skal arbejde med flere grundrationer, så kræver det jo typisk en fysisk holdopdeling. Og det vil sige, at køerne er adskilt i grupper. De står og kigger her gennem lågen ind til hinanden. Derudover så er det jo noget med, at man skal have noget hængebane eller en fuldfodervogn, som i forvejen blander flere blandinger dagligt, hvis det her skal være lige til at gå til. Der er mange mennesker, der gør det. Der er mange besætninger, der gør det. Typisk de kriterier, der anvendes for at holdopdele, det kan være ydelse. Men der er også nogen, der holdopdeler efter drægtighed. Der er nogen, der holdopdeler efter dage fra kælning. Det kan være i midtlaktationen, men det kan typisk bestemt af, hvor mange pladser og hvor store grupper man sådan rent staldmæssigt har. I højere grad er det, der bestemmer dage efter kælningopdelingen, end det er et koens fysiologiske behov. Og det kan man sige, at vi skal selvfølgelig kigge mere ind i koens behov, hvis vi skal blive bedre til at udnytte det her protein i forhold til en holdopdeling. En sidste ting, som kommer flere steder, ser jeg, det er en reel hul eller en mekanisk hulvurdering, hvor man bruger egentlig koens tilvækst eller indirekte mål for koens tilvækst til at vurdere, hvornår hun skal skifte gruppe. Det der med holdskift, det var Birgitte også inde på. Det er sådan meget, vi kan godt regne på, hvor meget man kan spare i protein, hvis man kan undgå den her overforsyning i sidste del af laktationen. Men i praksis så er der også nogle andre udfordringer omkring holdskift. Og det har Lene Munksgaard kigget fra Foulum kigget en del på. Det er ikke et kæmpe forsøg, men det er et meget intensivt forsøg, hvor man egentlig har prøvet at vurdere på, hvad sker der egentlig med ydelsen hos en ko, hvis den bare får lov til at gå i et hold og være i fred, i forhold til, hvis man enten giver den noget nyt foder, hvordan reagerer den på det, hvordan reagerer den på at blive flyttet, og hvordan reagerer den på både at blive flyttet og få et nyt grundfoder. Og det er egentlig det, man kan se i den her figur. Her har man arbejdet med de her køer, de er flyttet omkring 75 dage efter kælning. Og de grønne heroppe, der kan man egentlig se, at de køer, som man ikke gjorde hverken flyttet eller lavet ny fodring til, som var upåvirket, de havde egentlig en højere ydelse her i uge 10 og 11 og 12, end de havde i uge 9. Så kan man sige, at uge 13 her, så begynder de egentlig lige så stille at falde i ydelse. Hvis man skifter foder sådan bræt ved at fra den ene dag til den anden, det kan man gøre i forsøg, så kan man se, at det reagerer køerne på, så falder ydelsen faktisk i forhold til referenceugen. Og hvis man ikke skifter foder, men bare flytter rundt på dem fra en gruppe til en anden, jamen det reagerer de også ydelsesmæssigt på, mest i den første uge, og så aftager det effekten en lille smule igen. Hvis man til gengæld både flytter dem og giver dem et nyt foder, og det vil jo være det, man skulle gøre i praksis mange steder, hvis man vil arbejde med sådan en holdinddeling, så kan det i hvert fald have en noget mere dramatisk effekt på koen,
hvor man kan se nogle grupper her, der taber næsten 4 kilo mælk i de her 2-3 uger efter gruppeskifte. Så de kan godt påvirke ydelsen. Alle de her køer, de er skiftet forholdsvis tidligere, altså ved 75 dage efter kældning. Man har også prøvet at flytte nogle lidt senere. De blev flyttet omkring 110 dage efter kældning. Og der kan man se, der er vi så langt hen i laktationen, så selv de køer der, som man ikke gør noget ved, de er begyndt, og deres ydelse er begyndt at falde. Og sammenligner man så det ydelsesfald med dem, der skifter foder, så kan man se, at det er ikke, der er lidt, det er lidt forskelligt, men det er ikke noget kæmpe, kæmpe meget større ydelsesfald, der er, hvis man skifter foder til den her gruppe af køer til lavere energiniveau. Men hvis man flytter dem, så sker der igen noget her. Det reagerer de på, men ikke voldsomt kraftigt. Men til gengæld, hvis man gør begge dele, altså flytter og skifter foder, det bryder så nogle køer sig ikke om, når de er 110 dage efter kældning. Det responderer de ydelsesmæssigt meget negativt på. Og det er der nogen, man skal have for øje, når man skal optimere på protein, fordi det kan godt være, at hvis man flytter køerne, og så har sat et foderniveau efter, at de skulle have haft 5 kilo mælk, de ikke har, at så ender man op med den samme overforsyning, som man egentlig kom fra ved at begynde på det her holdskift. Så hvis man skal summe op på det her, så er det egentlig, så kan man sige, fysisk holdopdeling er mulig, der hvor man kan dele køerne i grupper. Det er bedst, hvis man kan fodre holdvis uden at flytte køerne. Det kan man så ikke så mange steder, det kræver nogle rimelig store besætninger. Og så hvis man alligevel vælger at flytte køerne, så er det en rigtig god idé, hvis man kan gøre det inden for de her 90 dage. Og det giver jo i hvert fald muligheder for at lave noget holdinddeling, hvor man kan udnytte det med en højere AT-tildeling i opstartsholdet. Så er det en god idé at flytte, så det forstyrrer mindst muligt. Det er noget med små hold er bedre end store hold, og det handler også om, at det kan være bedre at flytte. Der er nogle undersøgelser, der peger på, at det kan være bedre at flytte flere køer ad gangen, end kun at flytte én ko ad gangen. Og et eller andet sted, hvis man giver sig til at arbejde med den her holdinddeling og søger en proteineffekt, altså reducerer omkostninger og reducerer kvælstofudledning, så kan man jo godt lige sætte sig ned og kigge lidt på de her ydelsesændringer og vurdere på, hvordan ser det ud i forhold til økonomi og indreduktionskrav. Fordi det kan være nogle situationer, hvor køerne responderer meget negativt på de her holdskift. Og så kan man sige, at holdvis fodring i dag, det handler også tit om foderniveau, som jeg sagde. Det er megajoule per ko per dag. Og det betyder faktisk, at hvis vi virkelig skal arbejde os ud af den der overforsyning med AT i senlaktationen, så skal vi nok også tænke i nogle helt nye måder at fodre på det, eller fodre energi ud på, fordi de to ting hænger sammen. Det var det, jeg havde med i dag. Jamen, det var, hvad vi havde med i dag, og vi har også drukket tiden helt til bristepunktet, men det er faktisk et ret stort emne, det her. Vi har faktisk forsøgt at gøre det ret kort, men lige her på falderæbet, nu lavede jeg alt muligt mærkeligt. Hvad skete der nu, Laura? Hold jeg bare op med at dele. Nu er det vist bare dig i stor skærm. Nej, det var ikke godt. Jeg må have trykket væk fra præsentationen. Prøv lige at få den på igen. Jeg ved ikke, hvad ser vi nu, Laura? Nu ser vi præsentationen, men ja, og dig ved siden af. Og mig ved siden af. Den er ikke helt i præsentationsmålet. Sådan. Hvad ser vi nu? Det er jamen, jeg tror, vi dropper det der, og så får I bare lige fornøjelsen af mig her live. Stort format, fordi jeg kan ikke rigtig finde ud af at få præsentationen på igen. Men hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så er det nu her. Ellers, Laura, kan du se, om der kommer nogle spørgsmål ind? Jeg kan ikke se chatten. Nej, det er der ikke. Jamen, så er I enten faldet i søvn, eller også er I alle sammen i marken, eller også har det været klart og tydeligt hele vejen igennem. Men i hvert fald, så er det, jeg vil sige tak for i dag.
Og jeg håber, at I hører med næste gang, hvor det også er lidt mere praktik, at vi har på banen der. Super. Tak for i dag. Hej.